40 sekunder. Men heldigvis, så kom der mange forskellige løsninger ud. Og derfor så har I lært noget om, hvad er legen og kreativitetens indre væsen. Fordi hvad er det, der sker, når man leger? Der sker altid tre ting, når man leger. Den første ting, der sker, det er, at man søger et mål. Det kan være at score et mål i fodbold, eller vinde et spil, eller bygge et hus, eller være brandmand. Der er altid et mål i legen. Men der er også altid noget andet i legen, det er, at der er altid en form for læring. Man opdager bare ikke, man lærer, fordi man har det så sjovt, man er så engageret. Men man lærer en masse i legen hele tiden, og man er interesseret i at lære, fordi ellers så kan man ikke nå sit mål. Og det sidste, som er hovedingrediensen i al leg, det er, at man har det sjovt. Det er svært at stoppe igen. Og det er det, der adskiller legetøj fra værktøj. Når man bruger en hammer for at få udført en opgave, der er kedelig, så er det et værktøj. Når man bruger en hammer til at lave noget, man synes er sjovt, så er det et legetøj. Så det afhænger altid af den måde, man ser det på. Og det er derfor, at arbejde er bedst, når det går som en leg. Og derfor det spørgsmål, alle skal stille sig, det er, hvorfor kan mit arbejde ikke være som en leg, i stedet for som arbejde?